kommer de fleste ting af sig selv. Behøver du egentlig at have så travlt? Er de store op, rør sig nu! Tempo op, tempo. Bliv deroppe, mand! Er det virkelig den ekstra indsats, der gør forskellen? Ja, kom. Men tænk over det. Hvornår du sidst nåede i mål, uden at gøre det ekstra, der skal til? Uden at gøre dig umage? Nej vel? Kom nu! Jeres håndtrykket! Intet kommer af sig selv. Kæmp for din succes. I dag gør du dig umage. I dag gør vi os umage.